kommen sie dann ein Video, Idee, der war Parfüm oder so. Ja. Oh, Lena, heute bloß. Ah, also, dann. Ich gebe bloß einen Test. Ja. Den dürft ihr wirklich? Ja. Dann dürft ihr Zahnpasta? Ja. Zahnpasta? Nein, also, ihr würdet lieber, ob ich gestillt werde. Ich traue mich still. Ja. Sehr gut. Ja. Oh, Sam, ich sehe, so starte man alltid mit Vand og Sæbe. Man starter med sæbe. Så man starter med sæbe på sine fingre, så smager man det rundt i sådan en grøde eller kande, eller hvad man har. Altså en lighter. Og så, ja, så kan I se, så smager man det rundt i grøden, sådan i kanterne og nede i bunden. Så putter man lige så forsigtigt vand i. Og så putter man lidt mere det der, som sæbe i. Og så putter man meget lidt tandpasta i. Så hvis man vil prøve at lave noget, som skal blive til noget. Ja, som skal blive til parfume og sådan noget. Så er det rigtig godt at starte med det her. Okay? Så vi har lavet en prøve. Og man sælger, som til gæsterne bejder. Der har jeg ja. Altså sådan parfume og sådan noget. Og vi siger bare det. Og se. Det er en unaturlig katastrofe, kan man sige. En art, må jeg lige se. Nej, det dur så meget ikke. Men det er en unaturlig. Man kan lave sådan nogle her. Men vi har ikke lavet den her. Vi skal vise jer, hvad vi har lavet. Vi har lavet det her. Vi har lavet det her. Hvis man kan se lidt, der glimter på den her. Men ja, nu er det sådan blevet bedre. Det her, det er må jeg lige se. Må jeg lige bruge den der? Sådan og. Så ja. Her er du for den. Og som I kan se. Så har vi brugt rigtig lang tid på at finde ud af, om man virkelig skal det her. Men altså, det er fordi, at vi har jo brugt meget lang tid på at finde ud af det her. Ikke? Og så fandt vi bare lige pludselig ud af det. Og vi fandt ud af, at man skulle sådan koncentrere sig rigtig meget, når man laver det. Og prøv at se, man skal virkelig røre rundt. Kan du lige filme mig? Gør ja. Nej, du skal jo filme mig. Gør det. Nu prøver vi bare lige inden. Kan man se det? Vent. Kan man? Ja. Se, prøv at se her. Hun drejer meget hurtigt og sådan også. Den drejer. Må jeg lige spørge. Der kommer nogle små bobler.
Det kan man godt se. Ja. De skal lige væk. Ja. Jeg håber virkelig, at det skal med den anden. Og det bliver det til sidst. Ja. Og vi kunne lige lidt videre. Så skal jeg bare lige hurtigt sige, men det skal stå her i et kvarter, så vi vender lige tilbage om et kvarter. Ja. Vi ses, hej. Hej, nu er der gået et kvarter. Nu skal vi lige se til det. Stadig for blommen. Boblen er ved at komme lidt væk, som I kan se. Bagefter. Jeg har taget et par gurker med. Har du spurgt min mor? Og min mor? Nej. Men kan du ikke gøre det? Okay, et par gurker. Må jeg gerne få dem? Ja, du kan lige gøre noget. Ja. Ej, du må godt, du spiller vand på den der. Må jeg komme og sige? Hva? Ja. Hold lige døren. Luk lige døren, skat. Om det var mig, der var været, skat? Om det var dig, der kiggede herud? Nej. Okay. Det har nok været Nicoline. Var det hende? Mm-mm. Fordi det er mig, Nicoline, der er herude. Okay. Jeg sagde spurgt min mor. Måtte vi? Ja. Ja. Min far har lige fået lov til at tisse. Har han det? Hvad tror du selv, når jeg lige har sagt det? Jeg er simpelthen også glad for. Hey, du spiller. Vil I optage det der? Ja. Og hvad skal I bruge det til? Vi skal lave parfume og sælge det. Og Rikke har sagt ja til mig, vi må lave. Er det fordi, I skal poste på YouTube? Ja. Ja. Så alle kan prøve at lave. Der er ikke nogen, der vil se. Nå, det er sekunder. Nej, det er 8 minutter parfumelavning. Hej hej. Og jeg, vi ses i næste, når der er gået.